Når du skal finde den perfekte sele til din hund, så er der 3 ting, du skal tænke over. Det ene, det er, om hunden den har fri bevægelighed. Vi skal altså have en hund, der stadig kan bevæge sig, selvom den har sele på. Det andet, det er, at trykket selen, den laver på hunden, det skal sidde det rigtige sted, så vi undgår hunden på skader. Og det sidste, det er, at den skal sidde behageligt på hunden. Og hvis vi lige kigger på det med trykfordelingen, så vil vi gerne have, at når vi har snoren, som sidder heromme bag ryggen af hunden, og vi hiver i den, jamen så skal trykket gerne komme til at være her foran brystbenet på hunden. Det vil sige hernede. Så hvis du prøver at mærke på din hund, kan du mærke, at du har halsen, og så kan du mærke, at du har skulderbladene herude, og inde midt på her, der finder du så brystbenet. Det vil sige, at hernede, der vil vi gerne have, at vi har trykket, når vi hiver bagud. Så det kan du tjekke, når du prøver din nye sele på hunden. Noget andet, man skal være meget opmærksom på med selen hos hunden, det er, at hunden den har frie bevægelser. Vi vil helst ikke have, at selen kommer på og lige pludselig hæmmer hunden, så den bliver låst fast med benene ind til siden, og den ikke kan strække sine forben ordentligt fremad. Det man ofte ser på de seler, der sidder den her vej rundt om hunden, det er, at hunden faktisk ikke kan komme til at bevæge sine skuldre og sine forben ordentligt fremad. Det vil sige, har man en sele, der sidder sådan her, så kan I måske fornemme, at hvis hunden lige nu prøver at bevæge sit forben fremad, jamen så kommer selen faktisk i vejen. Så vær meget opmærksom på de seler, der går hen og sidder her foran. Det kan godt være, at vi får et godt tryk direkte ind på brystbenet, men til gengæld så får vi altså også et tryk hen på skuldrene og hen på det øverste af forbenet, som gør, at hunden faktisk har svært ved at bevæge sig ordentligt. Y-selerne derimod, de kommer op og sidder her, ned på brystet her, op og samler på ryggen. Og der kan hunden altså stadig bevæge sin skulderblad ordentligt og komme frem med forbenene. På rigtig mange hunde, så er det en Y-sele, der sidder bedst. Det vil sige en sele, der går ned på hver side af skulderbladet og samler her foran på brystbenet på hunden. Seler, der går ned og samler her, der får vi netop trykket, størstedelen af trykket ind på brystbenet. Og især hvis den har et bredt samlingspunkt, så har vi altså et godt fordelt tryk. Noget andet, vi skal tænke over, det er, hvor remmen sidder hen over ryggen. Vi skal ikke have den helt hen og sidde rundt om maven og rundt om lænden. Men vi skal heller ikke hen og have den siddende sådan, alt for tæt op ad armhulen. Der er faktisk rigtig mange seler, der går ind og sidder herinde. Og hvis I fornemmer, så kan I se, at den kommer faktisk til at sidde helt op under hundens armhule. Og det kan altså give nogle problemer, når hunden bevæger sig, når den begynder at tage sit forben og bevæge frem og tilbage her, så kan det rent faktisk komme ind og slide og give gnævsår herinde i armhulen. Det vil sige, at vi vil gerne have en sele, der lige kommer om og sidder lidt længere bagud, så vi har den heromme, så at ligegyldigt hvor meget hunden den bevæger sit forben frem og tilbage, så kommer der altså ikke nogen slidskader. Noget andet, man skal huske at tænke over ved selen, det er, hvor bred den er. Sådan et stykke som det her, det vil sådan set være meget optimalt til en hund som Dolly. Jo bredere en sele man har, jo mere fordelt bliver trykket. Og det kan vi jo godt lide, at vi får, især hvis det kommer ind og sidder rigtig trykket, så er det rigtig rart, at det bliver godt fordelt. Og derfor er det også rart med en lidt bredere sele frem for en meget tynd sele. Det man også skal være opmærksom på, det er, at har man en langhårshund, så kan det altså være en fordel at finde en sele, der lige er lidt smallere. For får man en, der er meget, meget bred i det, så kan det gå ind og skabe filter i pelsen, som heller ikke er særlig behagelig for hunden. Så det er lige en ting, man også skal overveje.